Her 1. april, der kom der noget, der hed Sund Hest og Ekvipagekontrollant. Vi har fanget Henrik Lund for en kommentar. Henrik, du er nemlig ekvipagekontrollant. Kan du forklare lidt om, hvad det er, din opgave er på sådan en løbsdag? Jamen, min opgave er jo at kontrollere, at de heste, der går ud, har de udstyr på, de møger på. Jeg kontrollerer bier, og at der ikke er nogen, der bruger noget ulovligt, og det er jo sådan set det, jeg går rundt. Vi har startet det stille og roligt op, og jeg kontrollerer selvfølgelig også, at kuskene har deres veste på, og altså alt muligt af sikkerhedshensyn, og det er jo ligesom det, der er i det, men vi har jo valgt ligesom at starte det lidt stille op, for at folk skal vide, at vi er her, og så bliver der stille og roligt bygget mere og mere på hen ad vejen. Så folk, kuske, de skal ikke som blive forskrækket, når de lige kommer og klapper dem på ryggen, når de er på vej ud til præsentation, for eksempel? Nej, og nu er jeg da også i den heldige situation, at jeg kender dem, og de kender mig, så det går helt fint. Der er ingen problemer i det. Det er simpelthen bare for at sikre, at det hele er, som det skal være. Men det gør vel også din opgave lettere, i og med, at du kender mange af dem? Det er da helt sikkert noget, der er med til at gøre det lettere, selvfølgelig er det. Hvis nu der sker et eller andet i et løb, går du så efterfølgende ind og kigger, hvis du tænker, at nogle heste er hængt sammen, eller et eller andet, om der er noget på udstyr, der kan gøre, at de gør det? Selvfølgelig gør jeg det. Det er klart, det er derfor, jeg er her. Jeg står ved indgangen til vælgespanden og har kort til stallen, så selvfølgelig går jeg over og tjekker, hvordan har vi læst tingene ser ud bagefter. Og giver du også nogle tilsinger? Vi hører også, der er noget, der hedder sund hest. Er det sådan noget, du holder øje med her, og eventuelt melder tilbage over til dem, der sidder derovre? Eller er det to helt separate opgaver, I har? Det er jo faktisk to separate opgaver. Det er jo dyrlæge Peter Fogh fra Ansager, som står for sund hest og er på nogle dage. Der er valgt nogle dage ud, hvor han er til stede. Var jo på Fyn i fredags, og så kommer der også nogle dage fremadrettet, hvor han vil være der. Vi siger tak, fordi du lige vil gøre os lidt klogere på, hvad det her det var for noget. Jeg siger selv tak.